Og vi er herude i Skansen, ude i Nørresundby, hvor der skal dystes om nogle af de sidste DM-medaljer til DIF DM-ugen. Og det er nemlig i noget standarddans og tidans vest. Og allerførst, så skal jeg jo lige sige, vi har jo lige set cykelløb, hvor man har utroligt tætsiddende Lycra-tøj på, men jeg må godt nok rose jer for det tøj, I er på. Hvilke overvejelser ligger der bag alt det her tøj, man er på, når man går til dans her? Jamen, alt det her tøj, det er meget specielt i forhold til, hvilken dansstilart man skal danse, standard eller latin. I latin har man lidt kortere kjoler, lidt mere åbne, og i standard fylder det lidt mere, og de er lidt længere, lidt mere elegante. Ja, og hvordan er det for jer herrer? Og for os herrer, der har vi har det her flotte kjolesæt, som man kan huske fra de gode gamle dage, man faktisk har på, for ligesom at holde de gode traditioner fra dansen af. Ja, og hvad er det for nogle danse, I skal dyste i aften? Ja, vi skal danse i standard, så vi skal danse DM standard. Det er 5 standarddans, så det er vals, tango, wienervals, slowfox og quickstep. Så det er de 5 dans, vi er specialiseret i. Og har I en særlig yndlings... altså jeg tænker, jeg er ikke den helt store danser, men det kan være, der er noget, der ligger lige til højre ben og venstre ben og begge ben og alt muligt. Ja, jeg tror for os personligt, jeg tror det bliver foxtrot og quickstep. Det er vores yndlingsdanser. Så ja, men det ændres, fordi vi danser i så lang tid, og det kan også være, at for eksempel et år, vi har en engelsk vals, det er vores yndlingsdans, og så næste år, det er pludselig foxtrot, lige pludselig. Så ja, det skiftes, men det er også dejlige ting ved dans, synes jeg. Og I skal så danse i en anden kategori, og hvad går det ud på? Vi danser selvfølgelig også med i voksen standard sammen med Dimitri og Signe, men så danser vi også i tidans lidt senere på aftenen her, hvor vi danser både standard og latindans. Og latindans, det er samba, cha-cha-cha, rumba, paso doble og jive. Ej, det lyder vildt fedt, og jeg tænker også, har I ikke lige lyst til at give en lille prøve på, hvad er det for noget dans, man kan komme herud og se? Fordi lige om lidt, så går finalerne jo i gang, og jeg tænker, I er de allerbedste til at vise det. Har I lyst til lige at vise os det? Så hvis man mangler at få set nogle DM-medaljer blive uddelt, så kan man tage herud på Skansen, hvor der foregår DM i dans.